den her olie, der kommer her. Den har jeg lige opdaget i dag. Jeg troede, den var ren, kemifri. Men så kigger jeg bag på varedekoration, så står der altså raffineret olivenolie. Så når der står raffineret olie på en olie, så skal du altså ikke købe den, fordi så er den kemisk behandlet. For en koldpresning. Så koldpresning skal du gå efter, hvis du gerne vil have en ren olie, der er kemifri. Og der kan du købe koldpresset olivenolie, den her. De her to olivenolier, økologisk og almindelig, de er fra Føtex. Og den her, den er fra Rema 1000 fastvare. Kokosolie, den her. Og den her kokosolie er nede fra Lidl. Ellers bare kigge efter de koldpressede og ekstra jomfru olivenolie for eksempel. Jeg vil ikke anbefale, at der er solsikkeolie. Det er bedst med olivenolie og kokosolie, som er rent koldpresset. Og gerne økologisk, hvis det er muligt for dig at købe det. Så abonner gerne på kanalen her for at se mine daglige videoer. Og læs mere ind på ninasjelsodværelse.dk. Og kommenter gerne nedenfor her, hvad du selv bruger af olie. Og om du læser varedekorationen også. Jeg vil gerne se og høre, hvilke olie du bruger. Hvis du har spørgsmål, så skriv gerne nedenfor. Og vi ses i næste video.